mand. Har du snart 50 røde? Ja, jeg tror, jeg har rundet de 50. Det er fandme mange kampe. Men det er for Camara, han stepper op. Øj, det er vanvittigt lavet, det der! Den skal klippes, din fucking bot. Det er fuldstændig vanvittigt! Jamen, det er en rigtig bot city.